Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag der skal vi arbejde lidt på sådan en Stihl MS-200. Rigtig fin lille, hvis det man kalder en professionel sav, tror jeg. Sådan en rigtig god lille afgrener sav og kan sagtens også fælde træer. Maskinen kan egentlig både starte og køre og tage gas, og der er ingen anke der. Det, der er problemet med den, det er, at når den kører, så er stopknappen jo her. Og når man så gerne vil slukke saven, så sætter man knappen herop, og så slukker den ikke. Så det er lidt spændende med sådan en her. Det kan jo det kan være alt muligt. Det kan være lige fra en dårlig kontaktforbindelse herinde. Det kan være en ledning, der er hoppet af. Det kan faktisk også være en defekt tændspole. Men lad os nu se, hvor galt det går. Ledningen... Skal jeg prøve at vise jer det? Så vi lige åbner herind. Hvad skal vi tage? Vi skal vist lige have luftfilteret af, for at kan se det. Lænder lidt på det her. Kom så. Sådan. Så hopper den plads igen. Sådan. Så kommer luftfilteret lige ud. Det vi har... Hvad er det her skidt? Det er, at vi har den her funktion, der sidder en arm her i metal. Kan I se det? Vi zoomer. Sådan. Der sidder en arm her i metal. Og når det her, den her knap, den går herop, så skaber man en forbindelse mellem, jeg håber I kan se, der sidder en ledning her, og så det metal, der sidder her. Og der man gør det, der bliver tændingen, den bliver stelforbundet, og bum, så dør gnisten, og så stopper saven. Men det sker ikke i det her tilfælde, og som sagt, det kan jo være alt muligt. Vi har den ledning her. Den her ledning, det er en frygtelig en at have med at gøre. I tror nok, I kan se noget af den her. Den går hele vejen herind, herind under, så går den her ud, så går den til, der sidder noget... Det kan I ikke se, når jeg har zoomet ind. Sorry. Sådan, det går lige sådan her. Ledningen den sidder lige her. Den går hele vejen herind. Herind under går herop. Sidder der to stik herop ved den knot, der sidder her. Kan I se den? Sådan. Ved den knot, der sidder her. Og de stik, det fortsætter, det ene af dem, det fortsætter ned til tændspolen. Så i første omgang, så vil jeg jo prøve at tage det nemme. Og det vil sige, at jeg vil lige prøve at se den her. Den ser faktisk ud som om, at den laver kontakt. Men ved I hvad? Det kan vi teste. Jeg henter lige et multimeter. Jeg har mit multimeter her. Og det her multimeter, det kan... Jeg kan simpelthen så mange ting, for jeg ikke kan finde ud af det. Skal vi have den derover. Nu er den sat sådan, at når den kan detektere en forbindelse mellem de to her, så hyler apparatet. Vi kan lige prøve ned på alupladen her. Så får man en hyletone. Så... Hvis vi gerne vil have, at der skal være forbindelse mellem den arm her og den ledning, jamen, jeg zoomer jeg lige lidt, fordi det er godt nok noget småt værk, det her. Sådan. Så kan I godt se, det her område her, det er det, som laver kontakt med den arm herinde. Men vi kan lige sætte den på her, og når den sidder her, så bør der ikke være nogen forbindelse. Det er der heller ikke. Sætter vi den herop. Kan jeg så komme til den der igen? Det er sådan lige knap, jeg kan det. Så måske fange den derinde. Og så kan I høre, vi har en forbindelse. Så det er ikke den her kontakt, der er noget galt med. Det må være længere derom af. Så et stik her, det sidder også fint på der. Godt. Så i stedet for at begynde at tage det hele af, fordi det er sådan med de her MS-200 og 201 og 020 hedder de. Det er meget kompakte save, så skal man have det her af, så skal man have en frygtelig masse skruer og karburator af, og det er noget værre at døje. Så vi prøver lige at tage den lette løsning først, og det er simpelthen lige at gå ind og kigge herinde ved tændspolen, og se om der er hoppet noget ledning af derinde. Og til det, der sidder fire skruer. De to af dem går ind i plastik, plejer de. Det er vist de to. Så sidder der en her. Og her mangler faktisk en, så når vi samler igen, så skal vi lige have skaffet en ny skrue til det her. Jeg finder lige en T27, så får vi lige nogle af de her skruer ud. Jeg har T27'en på min slagnøgle,
Hvis I selv skal lave sådan noget her, det er okay at skille noget ad med slagnøglen, men lad endelig være med at samle noget, fordi det er simpelthen så nemt at skrue ting over med sådan en slagnøgle. Specielt de, I kan se de små tynde her med fin gevind, de går ned i aluminium, så de er nemme at dreje over. Og de andre her, det er sådan nogle grove gevind, nogen, det er fordi de går ind i plastik. Jeg har en lille video om, hvordan man kan sætte dem fast. Jeg er ikke sikker på, om den kommer ud før den her video eller efter den her video. Men der viser jeg lige, hvordan man sætter sådan en fast, når gevindet er, hvad hedder det, drejet over. Vi tager lige den her ud også. Og så lad os komme ind og kigge til vores trækstart herinde. Og det er jo den sædvanlige gang skidt og møg, der er herinde. Ja, ja, ja. Prøv at se her. Prøv at se her. I ser den her. Den er simpelthen knækket af. Den skulle egentlig være gjort fast til tændspolen der. Det er den ikke mere. Så, I ser noget. Undskyld. Skal lige se. Sådan. Det er meget skidt her, så det er svært at se. Her sidder ledningen, og der sidder lige et stykke metal her. Det skulle faktisk have siddet. Jo, nu kan vi se, når vi lige får noget skidt til side. Det er faktisk brækket af den der. Så, spændende. Jeg er faktisk slet ikke sikker på, at ejeren han vil have lavet. Hvorfor er jeg sikker på det? Fordi at saven er fra 2009, så det er bevares. Det er stadigvæk en god sav, men det er på ingen måde en ny sav. Jeg tror, at vi bare lige gør den ren her omkring, så laver vi et service på den, og så lader vi den her være den her. Jeg kan prøve at give den et eller andet epoxy, et eller andet, men ved I hvad, det holder ikke, fordi vibrationerne er så store på de her maskiner, at det holder bare ikke at lave sådan nogle, fuskerløsninger, tror jeg godt, vi kan tillade os at kalde dem. Så i stedet for, så går vi simpelthen over og laver et service på sådan en her, og hvad det indebærer. Og det første, jeg vil gøre, når jeg nu har skilt det her ad, det er, at jeg vil lige gå udenfor. Og jeg kan anbefale at gå udenfor, fordi det her, skal I prøve at se, hvis ikke I har haft med save at gøre før, så opdager I det. Hvis I har haft med dem at gøre det før, så banner I det også langt væk. Det her, det er sådan en skøn blanding af savsmuld og kædeolie og skidt og møg. Og det er simpelthen så fedtet, at hvis man blæser det ind i sådan et værksted, som jeg har her, jamen så er det simpelthen ud over det hele. Det hænger fast på værktøj og klæber sig fast på alle overflader, hvor det lander. Så sådan noget der, det går jeg uden for at gøre. Hvad gør vi mere? Nej, jeg blæser det her rent. Og så, inden jeg gør det, der kan vi lige så godt tage den her side. Hvor er I henne? Der var jeg. Tag den her side af ind til koblingen, og for den her også, fordi så sidder der garanteret også et ordentligt læs skidt til os derinde, og så kan vi jo lige så godt blæse det rent samtidig. Så vi løsner lige den her. Så, kom nu. Den går lidt træ i den her. Der er nok også savsmuld i den, skal I se. Og lige prøve at tage sådan en her. Det kan nogle gange gøre det lidt nemmere. Så. Og så har vi sværdet. Det her, det er justeringsskruen til kædeopspænding. Og den løsner vi lige lidt. Så tror jeg, vi gør det lidt lettere for os selv. Så kan vi få kæden af her. Sådan. Så kommer vores svær af. Så kan vi lige høste kæden her. Hvis ikke I er vant til at arbejde med sådan nogle kæder, så tag et par handsker på. De kan være rigtig skarpe. Hvis den er smidt ordentligt, så er de rigtig skarpe. Kan man sige det sådan. Så har vi vores koblingshus herinde. Det skal vi have fat i lige om lidt også. Fordi vi skal have koblingen af. Vi skal nemlig have kigget til nulllight herinde og have det skiftet.
Og herinde bagved, der sidder oliepumpen, så det kan vi lige så godt få gjort rent derinde også. Så første skridt, mig udenfor og blæse det værste af, så kommer jeg lige tilbage, og så viser jeg lige, hvad vi ellers skal have skilt ad. En ting, jeg lige gør, inden jeg går ud og blæser i den her, er, at jeg tager lige sådan et stykke forholdsvis ren klud. Sådan. Og så, jeg er sikker på, at der ikke kommer noget med derind, så stopper jeg det her ind i indsugningen, sådan jeg ikke uforvarende kommer til at blæse skidt derind. Når man bruger trykluft på sådan en her, der skal man lige være lidt forsigtig. Man skal ikke blæse for hårdt på karburatoren, man må godt blæse omkring karburatoren, men lufthuller og sådan noget, pas på med det, for I kan blæse membranen i stykker ind i karburatoren. Og herom, faktisk, skal lige se, den skridt, der går her, der kommer olien ud inden fra olietanken. Og hvis man blæser for hårdt herinde, så kan man, der sidder noget gummislange og noget om i olietanken, så kan man faktisk blæse den gummislange i stykker. Og så skal vi til at have den skiftet, og det er ikke nemt på sådan en her. Så, eller jeg ved ikke, om det ikke er nemt, men det er i hvert fald en ting, vi ikke behøver, og en ting, vi kan undgå. Så undgå at blæse alt for hårdt trykluft ind her, hvor olien kommer ud. Yes, jeg vil lige gå udenfor og lege lidt med luft, og så kigger vi lige på den, når jeg kommer ind igen. Jamen, så blev tingene straks lidt renere. I kan se, vores brækkede stik sidder her, og herom også. Vi skal have en del af et service, når den er inde, og jeg ved, det er et stykke tid siden, den har fået service den her, det er at skifte nålelejet i koblingen. Så... Og så når den her alligevel er af, så tager vi lige de her skjold af, så kan vi få blæst rent. Der plejer at sidde en masse skidt derinde også. Men for at kan gøre det, der skal vi lige have et stempelstop i. Og det foregår ved, at vi tager tændrøret ud, og så finder jeg et stempelstop, og så viser jeg lige, hvordan jeg bruger det. Vi starter lige med at tage, jeg har lige taget tændrørshætten af her, og så tager vi tændrøret ud. Jeg løsner lige der. Så er det lidt nemmere bare at bruge den her. Det er lidt langt herind til det. Ja. Det er et gammelt Bosch-tændrør, der sidder deri. Det har vist holdt godt. Stempelstop. Jeg har den farlige udgave. Det er den her. Fordi den er i metal. Man kan også få dem i plastik, men sådan en har jeg bare ikke lige fået fat i endnu. Sådan en er jeg på jagt efter. Stempelstop, det virker ved, at man skruer det ind i cylinderen, og så når stemplet kommer op og rører ved den her, så kan det ikke komme længere. Det betyder, at så fixerer vi motoren. Men det er der altså også en fare ved, fordi hvis man så begynder at gå helt amok med at hamre og slå på alt, hvad der har med hovedakslen at gøre, altså om ved svinghjulet eller her ved koblingen, så kan den her faktisk godt nærmest slå hul i stemplet. Så man skal altså lige være lidt forsigtig, når man bruger sådan lidt her. Men nu kan jeg vise jer, hvordan jeg gør, og så kan I jo selv vurdere, om I synes, det er rigtigt eller forkert. Jeg skruer det her ind. Så skal vi have koblingen af, og der sidder, det er rigtig dejligt på de her stil, der sidder nemlig en 13 mm udformning til det her. Skal vi lige zoome jer lidt? Det kan I jo ikke se noget af det her. Sådan. Den sidder der. Og den her, den er højredrejet, altså eller venstredrejet, tror jeg faktisk, det hedder. Det vil sige, at der, hvor man normalt spænder, når man kører med uret, så skal man egentlig, ved at skrue den af, skal man køre med uret. Så det er modsat af, hvad det normalt er. Men det, jeg godt lige vil vise jer, det er, at jeg drejer lige den her lige så forsigtigt, indtil jeg kan mærke, der stopper den. Det er, fordi nu rammer stemplet vores stempelstop heromme. Så tager jeg simpelthen lige den her. Jeg skal se, om jeg kan gøre det, hvor I også kan se noget. Måske være lidt en fordel. Så tager jeg simpelthen min nøgle her, og man skal faktisk have godt ved den, men man må ikke kræve det der, at stemplet banker op imod stempelstoppet. Og så skal vi skal den her vej. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan gøre det her i hånden. Det kunne jeg. Sådan. Så kommer den her lige så fint af. Jeg zoomer lige lidt ud igen her. Så. Der kom vores kobling. Her kom vores koblingsskål. Og den er ikke helt ny, den her.
Nej, den går køre lidt nu. Og her sidder det her nåleleje, som vi skifter som en del af servicet. Sådan. Så sidder der 3 skruer her, som holder de her, det er sådan 2-delt stykke plastik, holder det på plads. Så dem suser vi lige af med slagnålen her. Så. 3 små skruer til os. Og så skal vi nok lige lande lidt på de her. Så skal vi lige se, om vi kan få det til at give sig lidt. Der. Der kom noget af det. Der kommer det andet stykke. Og som I kan se, så er der også vildt snasket herinde. Så det her, det kommer lige udenfor, og for samme tur, så får vi lige det blæst ren, og det her er gjort ren, der sidder herinde på, og så kommer jeg lige tilbage, når vi skal samle det igen. Så blev der straks lidt mere renligt herinde. Bare lige til interesseinformation, så er det her oliepumpen. Den drives af en plastik snækkehjul, og en snække, der sidder herinde bagved. Man kan godt lige tage det her af og kigge derind. Det ser sådan her ud. Det er egentlig ikke noget, der skal serviceres, fordi det får en lille smule olie ned fra altså kædeolien. Men det pumpen gør, det kommer herfra. Her. Og så bliver det suget op om for tanken. Og det er den her slange, man kan komme til at beskadige, hvis man blæser alt for meget trykluft herind. Så kommer olien igennem øjet her. Og så sætter sådan en gummiprop her, det er sådan en lille gennemløbsprop, hvor olien render fra pumpen herover, og så bliver det kanaliseret op her, og så et eller andet sted, afhængig af hvor sværet sidder, om det er spændt langt ud eller langt ind, så render det jo ud i sværet. Der sidder sådan et, der er de to huller, det er til bolden, ikke? Men der sidder sådan en lille bitte hul der, og det gør sådan på den anden side, en lille bitte hul der. Og der render olien ud, og så render den ud i skribben her ved sværet, og kommer ud til kæden. Det var kun lige, hvis I aldrig har haft med kædesaver at gøre før. Vi skal have noget plastik, forholdsvis rengjort plastik, på plads igen. Og vi starter med det store stykke her, se om vi kan få det til at passe. Sådan. Og så kom det lille stykke her, det skal faktisk ligge den ovenpå. Så. Når det passer, så liner hullerne op til boltene her rimelig godt. Kan du komme her da? Og så skal de her blot lige, man skal ikke gå helt amok her, de skal bare lige spændes, så de sidder fast. Så er der en tilspændingsmoment på dem her? Yes sir, det er der. Jeg har ikke slået det op. Det har jeg til gengæld på vores kobling og vores koblingsskål. Det der skal ske med koblingen og koblingsskålen, det vil jeg godt lige vise jer også. Plastikfolie. Skål, kobling, bremserens. Man kunne jo i teorien godt gøre det her rent i noget benzin. Så skal I bare lige sørge for, at det ikke er totaksbenzin. Fordi totaksbenzin, det er der jo olie i. Så skal I have en ren klud. Så almindelig benzin uden olie, okay, det kan man godt. Så skal vi se her, om der sidder noget rundt her. Gør det nogle gange, yes. Sådan igen, det er noget, hvad hedder det, savsmuld og sager, der finder vej herind. Sådan. Så med den rene klud her, så får vi lige det her tørret, indtil at kluden stopper med at være beskidt. Men var der noget beskidt her, kan jeg se. Lige for at se dem.
Ja, der er stadigvæk noget hernede. Så tror jeg godt, den kan klare en inspektion. Den her, den er faktisk sværere. Så den går jeg lige over bagved, og så puster den simpelthen lige af med trykluft. Så fik den lidt trykluft. Så som det aller sidste på den, så kommer jeg lige noget bremserens på kluden her. Og så tør jeg lige skoene af. Sådan. Så tager jeg lige en finger. Helst en fedtfri finger. Og så mærker jeg lige, om der er noget, nogle ujævnheder, eller toppe, eller dale. Det må der nemlig ikke være. Og det ser der ikke ud til at være på den her. Eller jeg kan i hvert fald ikke føle det. Så er vi faktisk... Jeg flytter lige den her. Så er vi faktisk ved at være derhen af, hvor vi godt kan begynde at samle noget igen. Herinde. Sådan der. Der sidder vores aksel. Og vores gamle nåleleje. Fejler det noget? Måske ikke. Men det har siddet der et stykke tid. Fordi jeg ved, hvornår saven sidst blev serviceret. Det er et stykke tid siden. Og det her, det er faktisk en del, der skal serviceres med jævne mellemrum. Man skal tage koblingen af, og så skal man smøre den her med jævne mellemrum. Det er faktisk ikke helt nok at gøre det til service. Hvis man ikke gør det, så slider man dem jo bare noget mere. Men hvis det her, det giver op, mens saven kører, så giver det altså nogle problemer, fordi så begynder koblingen at stå og kan rasle på akslen, eller koblingsskålen kan. Og der kan man altså godt lave skade på akslen, og så koster det jo oftest en ny sav, ikke? For det kan ikke betale sig at sætte en ny motor på. Så den her, den koster ikke mange basører, så den vælger jeg simpelthen at skifte. Men man skal lige gøre noget ved den, inden man sætter den på. Så jeg får lige hentet et leje og noget fedt. Så her er et nyt leje. Nyt nåleleje fra Stihl. Ja, man kan godt købe dem uoriginalt, men jeg har bare fundet, at de her de holder bare længere. Så skal vi bruge noget fedt. Hvad for noget fedt skal vi bruge? Bare det er en god kvalitets fedt, så skal I se, så går det nok. Jeg bruger Stihls Multiloop, hedder det. Det er så noget til gearkasser på hækklipper. Det kan alt muligt, det her. Men på en tilnærmelsesvis ren finger. En klart fedt. Og så skal det lige masseres ind i nålelejet, sådan at man får rullerne dækket godt ind her. Hvad er griseri, og hvad er fedtstaser her med at gøre? Giver lige akslen lidt her også. Så. Sådan. Og så sætter vi vores... Kan I se det? Kan I godt se noget? På med vores nåleleje der igen. Og så skal jeg vist lige have tørre fingre. Og lukket for fedten her. Ja. Sådan. Så er det smurt og klar. Så tager vi vores koblingsskål og sætter ned over. Er sikker på, at det kører. Og det gør det. Det, I kan høre, der snakker derinde, det er snække drevet til oliepumpen. Og så skal jeg være helt sikker på, at mine fingre er fedtfri. Så kan vi tage vores kobling her. Og igen, nu skal den jo venstre om, ikke? Sådan. Og når vi nu begynder at køre den anden vej, så skal vi huske, at vores stempelstop sidder her stadigvæk. Så nu kører jeg den baglæns, indtil jeg rammer stempelstoppet den anden vej. Gør jeg der. Og så skal jeg have fat i en momentnøgle. Så har jeg fundet momentnøglen, og sådan en kobling på den her model, det er afhængigt fra model til model. Den skal tilspændes med 32,5 Nm. Hvor får man de tal hen? Jeg har fundet det på nettet. Jeg har simpelthen gået ind og søgt på modellen og let efter en servicemanual, eller så har jeg let efter koblingstilspændingsmoment, både på dansk og på engelsk. Og så har jeg fundet en side fra en servicemanual, der sagde 32,5 Nm. Så det må vi hellere se, om vi kan ramme her. Og så igen, nu er vi op mod stempelstoppet, så vi skal ikke hugge for hårdt i noget her. Der var den. Sådan. Så
sidder vores kobling der igen. Jeg løsner lige min, hvad hedder det, momentnøgle. Man skal helst ikke lægge dem ned i skuffen igen med momentfjederen herinde spændt helt op, fordi så bliver den slap, og så virker nøglen ikke så godt næste gang. Ja, så skal vi vist ikke bruge vores stempelstop mere. Nu må vi hellere se at komme af med det. Ja. Så vil vi sætte et nyt tændrør i, og i stedet for at bruge det der lidt ældre Bosch, der sad der i, så står der faktisk inde, at man med fordel kan bruge et NGK-tændrør, der hedder BPMR7A. Så det må vi hellere gøre. Vi tjekker lige afstanden på det. Kan jeg nu huske det, hvad den skal være? Jeg er faktisk ikke for godt sikker på. Står der her. Det er i hvert fald rigtig fint til den her maskine. Plus minus 0,1, det er i hvert fald ingen problem på nogen maskiner af to takter. Vi får den lige startet her. Så. Og så havde vi en tændrørsnøgle her. Tændrørshætte igen. Der. Hvad skal vi så? Vi skal skifte benzinfilteret i den her. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvor meget benzin der egentlig er i den her. Og sådan skal den ikke sidde. Nu må vi lige komme tilbage til. Der er benzin i den. Jeg finder lige noget at få det hældt op i. Ren kop. Og så bliver smarte, så tør vi lige det værste skidt af her. Sådan. Og så skal vi se, kan jeg se, det gør det, men nu kommer jeg nok til at spille ud over det hele. Og det var ikke så galt. Og det er miljøbenzin, der er her i, så når vi lige filtrerer det, når vi smider det igen, så kan vi sagtens bruge det igen. Stiller vi lige herover. Så skal vi lige se, om vi kan fiske benzinfilteret i den her. Og det kan så straks godt gå hen og blive en opgave i sig selv. Det kan det. Og lad os se, om vi ikke lige kan få jer med ind over her. Så nu er I i hvert fald kommet tæt på, og I er kommet så tæt på, at jeg rent faktisk ikke kan gøre det. Nu må vi se. Filteret er forholdsvis stort på sådan en her, så det kan godt være lidt bøvlet en gang imellem at få det manøvreret rundt, sådan at man kan få ved det og få det op, men med lidt held og lidt skub og lidt sving og noget, så skal nemlig helst baglæns ud her. Sådan. Så slip så tangen. Sætter jeg lige min tang på her og klemmer. Gør lige lidt. Og så skal jeg lige tage en lille skruetrækker, så vi ikke kan få den her. Den sidder nemlig godt fast på sådan en, det gør den. Så er der nok nogen, der sidder og tænker, så nu kom den af. Da-da. Det er stadigvæk fuld af lidt benzin. Nu tænker jeg, men tager du ikke for hårdt ved den der benzinslange? Jamen, jeg tager forholdsvis hårdt ved den. Jeg har jo sådan en tang her. Det er sådan en, hvad hedder sådan en klemtang. Men jeg har faktisk filet tænderne af på den, så de ikke gnaver ned i gummiet. Hvis den her slange ikke kan holde til, at man tager ved den, som I lige har set mig gøre, så er den mør, og så skal den alligevel skiftes. Så det er en god måde at finde ud af det på. Lad mig lige få fundet et andet benzinfilter. Nu skal I simpelthen se noget sjovt her. Her er det nye filter. Direkte fra Steel Headquarter. Men prøv lige at se forskellen i størrelsen på dem. Jeg spurgte, da jeg fik dem, tænkte, det kan ikke passe. Hvorfor er det så lille? Men så snakkede jeg med den stilforhandler, hvor jeg køber det her. Så siger han, jamen det nummer, der står inde på reservedelslisten til den her maskine, de ser nu sådan her ud. Så tænker jeg, nå ja, så er der jo ikke, så
Der er ikke så meget raffel om. Så det er den. Nu skal vi se, om vi kan få den her manøvreret på plads. En gang, så skal man bare lige have væk med klør 5 her, så går det lidt bedre. Og gummi skal helt ned. Helt ned, sådan at det kommer helt ned til kraven der. Så. Og så skal vi have den sat smidt herind igen. Duk, så ligger den lige så fint derinde. Nej, så de sagde, at det var det nummer, der... Vi opgav nummeret fra reservedelslisten, som jeg også har fundet inde på nettet. Og de siger, det er den her. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke for godt argumentere imod. Den her. Jeg sagde, hov, den kom jo bare op. Det er faktisk ikke meningen. Kan I se den kugle, der sidder her? Der sidder en skrib, og jeg kan altså ikke få kameraet manøvreret om, men her på den i den ene side, heroppe, der sidder sådan en plastik skrib. Hej, hvem hun ringer? Det er lige nødt til at gøre noget ved. Så tager vi lige den her knop her, den har sådan en hals. Så tager vi lige ved halsen her med en spidstang. Og nu prøver jeg altså alligevel, det kan godt være, at det går lidt i vasken, men altså nu må vi se, om I kan se. Men tricket det er, at en skrib, der sidder her, der skal man have den kugle. Jeg håber ikke, I bliver søsyge. Der skal man have den kugle manøvreret derind. Så nu kommer der en hånd i vejen. Ja, det kan jeg altså ikke. Jeg skal have to hænder til det. Jeg får lige den her sat på plads, og så skal jeg nok lige vise, hvordan den ser ud, når den er på plads. Så er den på plads. Jeg laver lige noget lys her. Dernede sidder den. Jeg håber, at lyset det ikke gør det værre. Så yes, ikke så svært at sætte den på plads. Så kom den kugle der på plads. Så hælder vi lige vores benzin tilbage. Sådan. Jeg kan ikke lægge så meget benzin i sådan en lille sav her. Og her. Sådan. Hvad skal vi så? Vi skal lige kigge til det her trækstart. Det her. Når jeg kigger sådan lidt efter, så gør jeg det altid, når jeg kigger på snoren helt op ved håndtaget her. Og den her, kan I se, den er begyndt at flosse. Hvor er I henne? Der er I. Jeg håber, I kan se, den er begyndt at flosse. Det er aldrig et godt tegn. Det er det ikke. Så vi skifter lige den snor på den her. Så, nu med ny snor. Hvorfor viste jeg ikke det? Det gjorde jeg ikke, fordi enten så har jeg lige udgivet en video med det. Godt nok ikke på en MS-200, men på en 020. Og det her, det er fuldstændig det samme. Om det er en 020 eller det er en MS-200 trækstartet, det er det samme. Og der er lidt noget skidt her, der ikke lige er kommet af. Og det er vist godt nok til os. Lad os få det her monteret igen. Så. Sætter den ned over her, og så lige være sikker på, at den går godt i indgreb. Så er der altid den gode gamle, hvor vores skruer. Der. Det her, det var jo det her med, at der manglede en skrue, så vi skal se, om vi kan finde en, der ligner den her. Jeg må lige hente mit stilskruesortiment. Her er afdelingen for stilskruer. Det var rigtigt der. Samme længde. Da-da. Så kan vi vist godt få sat vores trækstart på igen. Lad os nu se. Det var plastikskruer her. Ej, kan I se en skid. Det var plastikskruer her, og det var skruer til metal heroppe. Så skal vi have den der. Jeg kører dem lige ned, sådan, indtil det begynder at give lidt modstand. Sådan. Sådan.
var der lige to her. Og så gør jeg det, når jeg spænder dem, at så krydsspænder jeg dem. Og ved hvad, de skal faktisk ikke spændes vildt hårdt. Skruer på sådan en stil her, de går ikke nemt løs, det gør de ikke, men ja, de får lige, så håndledet siger, det er sådan der. Sådan. Der. Og igen, ja, hvis man leder længe nok ind på nettet, så kan man finde en Torx studerrøvel. Moment til spænding. Tal på den. Jeg har også ikke haft nogen af dem her, der er gået løs for mig endnu, så mit håndled får lov at bestemme indtil videre. Så. Der. Der. Jo, den her. Hvordan gør jeg den ren? Det her luftfilter, det er lidt specielt. Nu lige kunne få en ren skruetrækker. Sådan. Den sorte plade her, den kan man lige vippe op her. Plejer man ikke, det kunne man der. Fordi I kan godt se, der kommer også lidt skidt ind forbi filteret. Altså, de her filter er jo ikke 100%, og det kunne måske også godt have en fejl, det her, det ved jeg ikke. Men jeg gør dem rene ved bremserens. Ikke karburatorrens, det er for krads ved det her. Men bremserens over her, og så får det noget luft. Det går jeg lige over og gør over ved skraldespanden, for så sviner det her ud over det hele. Så kan vi se, om den her den stadigvæk er brugbar, når den kommer tilbage. Så er vores luftfilter tilbage. Nu ser det jo unægteligt noget pænere og renere ud. Bremserens gør underværker på de her type filtre her. Så den skal lige trykkes på plads igen. Sådan. Så. Så kan vi vist godt montere den. Vi skal lige huske at høste vores klud her, for ellers får vi der problemer. Og der sidder en gummislange her, som går om til karburatoren, og den skal på den stus, der sidder her. Nu vil vi se, om vi kan få manøvreret det her ind. Det plejer at være lige til. Sådan. Så de to klør her, der sidder heroppe, vi zoomer. Sådan. De to klør, der sidder her, de skal lige ind og gribe omkring det sorte plastikstykke her. Så er den der. Jeg mangler lige at efterspænde de to bolde her. Nå, de skal nu ikke have. Sådan. Bare lige, hvis de var gået løse. Nu er vi faktisk kommet dertil, hvor jeg vil prøve at starte saven. Og grunden til, at jeg vil det, det er, at jeg vil være sikker på, at den giver olie her. Så den kryger lige ned på gulvet, og det gør I også. Og så prøver vi lige at se, om den her grimmer, den vil starte op. Vi giver noget choker her. Og lige har pumpet lidt benzin igennem. Og det var en god lyd. Sådan. Slukker den ved at sætte den på choker. Men jeg håber, at I kan se det. Men det kommer her. Lige så stille kommer det op her. Det betyder, at vores oliepump den virker. Så er vi nået til sværet her. Og det jeg plejer at gøre ved dem, når jeg skal lige friske dem lidt op. Der. Jeg har sådan et krogværktøj. Ja, det er ikke en krog. Det er en dims. Det er en svær renser. Renser her, i hvert fald hernede, hvor kæden den går. Og den kører jeg lige igennem, så kan I se, at der kommer næsten altid noget snask op her. Hvor kan man få den her hen? En hver kædesavsforhandler med respekt for sig selv har dem her til salg. De sidder og ligger plejer at være over der, hvor man køber file og kæder og sådan noget. Så det næste, jeg gør, det er, at jeg tjekker lige sværet her for at have nogle kanter. Det er sådan, at sådan et svær her, når det bliver slidt, eller hvis man kommer til at køre uden olie, eller et eller andet, så meget hurtigt, så får den bliver slidt her fra oven, men så ligesom den trykker metallet ud, så får man en læbe herude på begge sider. Og jeg gør det egentlig lige først med fingrene. Pas på, det kan være rigtig skarp. Og jeg kan mærke lidt her, men ikke rigtig her. Lige prøve at se. Så tager jeg en ganske almindelig flad fil, og kører henover.
og mærker lige igen. Vi har stadigvæk lidt. Det er rigtig slemt, så bruger jeg noget roterende værktøj. Men når det ikke er mere end den her, den har. Ja, vi har stadigvæk lidt her. Så kan filen sagtens gøre det. Der er nu en del her. Ikke så meget at holde i herude. Så som sagt med fingrene, så mærker jeg lige efter her, om der er noget. Det er der ikke. Vi er sikre på, at vores oliehuller her, de er rene. Ved I hvad? Jeg tror bare, den skal tilbage på saven, den her. Så har jeg lige lagt kæden på sværet. Vi skal den sætte på. Inden vi gør det, skal vi lige kigge på skjoldet her. Fordi herinde, der sidder kædebremsen. Det er jo sådan et metalbånd, der styres af kickback håndtaget her, og det her bånd, det går ind og klemmer om vores skål, vores koblingsskål, som så bremser maskinen. Men det er lidt snasket herinde. Jeg har godt nok blæst det rent med trykluft, så godt jeg kunne, men det er nu stadigvæk lidt snasket herinde. Så jeg tager simpelthen en klud, og så får det lige en god dosis bremserens, og så tør jeg simpelthen lige den ring af, det bånd af, der sidder herinde, for at være sikker på, at det bider så godt, som det nu kan på hvad hedder det, koblingsskålen der. Så tror jeg faktisk, vi er kørende igen. Lad os se, om vi kan få noget sat på her. Jeg havde vist kørt den bold her til den store møtrik, der holder den. Så er en masse snask deri. Jeg tager bare lige en lille stålbørst. Så den simpelthen så bøvlet og får på den møtrik, hvis man bruger fingrene. Lad os se, om det her det vil på, uden at vi skal have kæden af også. Nu må vi lige se, hvordan det går. Kan vi det her? Måske kan vi. Måske kan vi ikke. Det vides ikke med sikkerhed. Hvor er vores? Der var vores pind. Nej, den kan ikke gå derned. Jeg vender forkert for det her. Jeg skal lige have tingene vendt om. Så prøver vi lige igen. Vi starter lige med at sætte vores kæde på herinde. Sådan. Og den var skruet langt tilbage, så der er masser af plads. Den skal bare lige omkring den her. Vi lige se, sidder det rigtigt. Har vi vendt kæden rigtigt, så det bliver sådan lettere og pinligt det her. Jeg tror, vi har der sidder den. Sådan. Så kan vi godt lige grovt spænde den her. Så har vi vores dæksel her. Der. Og vores møtrik. Nå jo, forresten, skal jeg lige give jer et tip. Hvis I nogensinde mister den her møtrik, gå ned og brug de 5 kroner på at købe en ny. Lad være med at falde for fristelsen. Fordi man kan sagtens finde en 8 mm møtrik med sådan en lidt sålagtig på her, som man kan bruge her. Den passer rigtig fint herpå.
Men de har næsten alle sammen sådan et mønster hernede. Det er lavet til at bide i metal. Og det gør det også. Det bider i det her plastik. Eller nu er det så. Det er nogle metal, der sidder her. Metal, er det ikke? Jo, det ser som metal indsats her og plastik. Og hvis man spænder af og på med sådan en her, så til sidst, så de der tænder, de æder materialet op. Og så lige pludselig, så skal I ikke kun ned og give 5 kroner for sådan en ny en. Så skal I også have et nyt hus. Dem her fra Stil A, som den er født med, de er helt flade. Og man kan købe dem, de koster ikke ret meget. Så lad være at falde for fristelsen, og så bare sætte sådan en flangsemøtrik på. Så kan man sige, at man se en på uden flange. Ja, tro mig. Den spænder ikke hårdt nok, eller så gør den de forkerte steder, og så trækker man den der bøsning ud derinde. Så det kan ikke anbefales. Nå, vi skal have tilspændt sværet her. Det skal man altid gøre lige ved at lige løfte op i sværet, når vi spænder kæden til. Der. Så tror jeg altså, der er rigtig mange meninger om, hvor stram en kæde den skal være. Så den diskussion vil jeg ikke gå ind i. Der må I finde jeres egen stramhed for kæde. Og så en gammel sav her, den kan godt risikere, at når man spænder bolden her, at så spænder den lige kæden endnu mere. Den her, den sidder lige en snært for stram nu. Vi løsner lige igen. Og se, det der, det synes jeg er jo alt for slapt, ikke? Kører vi lige derind. Så er der en lidt mere. Prøv den der. Ja, ja. Det er meget bedre, det her. Sådan. Mangler vi så? Vi mangler faktisk bare at sætte vores dæksel på her. Sådan. Reparationen fik vi ikke noget ud af, fordi som sagt, der var knækket hernede, og jeg var lige at tjekke tændspolen, så vidt jeg umiddelbart kan se, så koster den omkring 900 kroner. Man kan sikkert finde noget uoriginalt eller sådan noget, men det gør jeg ikke så meget i til de her save her. Det kan bedre gå på en planklippermotor eller sådan noget, men på de her save, der skal det helst virke ordentligt. Så jeg snakker bare med ejeren og spørger, om du vil du aflevere 800-900 kroner, eller hvad den nu koster, den der tændspole, plus den skal monteres, hvilket kræver temmelig meget adskillelse af saven for at få, hvad hedder det, tændingsledningen rundt. Eller kan du slukke din sav bare ved at aktivere chokeren? Så må vi se, hvad han siger. Så han siger, Nixon, jeg vil have den til at virke. Fint, det får han. Hvis ikke, så må han leve med, at han skal køre på choker for at stoppe saven. Så lad os hvad? Hvad mangler vi? Vi mangler ikke noget. Det her, det er faktisk, hvad jeg vil kalde et hobbymotor eftersyn på sådan en her. Kunne man gøre andre ting? Okay. Alt det, man vil. Men det, jeg har lavet her, det var i hvert fald, hvad jeg ville forvente, der ville blive lavet, hvis man smed en fungerende sav ned til eftersyn hos en forhandler. Og om de så gør det, jamen ved I hvad, det har jeg ikke nogen. Det ved jeg ikke, fordi jeg sender jo af gode grunde ikke mit eget udstyr til service ved en forhandler. Men var det det, jeg ville forvente, hvis jeg sendte? Ja, det var det. Det var det. Prismæssigt, det ved jeg ikke noget om. Det må I snakke med sådan en forhandler om. Den tid, jeg har taget her, det tager altid lidt længere tid at filme noget, når kameraet kører. Men jeg vil skyde på, at det er nok ikke helt tosset med den tid, der er brugt på det. Plus minus lidt, ikke? Men det var eftersyn. Forsøg reparation af stopknap. Det kunne vi ikke. Eller ville vi ikke. Og så var det eftersyn. Generelt eftersyn af sådan en her. Det jeg ikke har vist jer uden for kamera, jeg gør, det er, at jeg åbner altid ind til olien, og så lyser jeg ned i tanken. Simpelthen for at se, om der ligger noget skidt derinde. Og hvis der gør det, så tømmer jeg olien ud, så får jeg skyllet tanken ud, og så hældt noget frisk olie på. Og det samme gør jeg med benzintanken, altså hvis der ligger savsmuld dernede, eller blade, eller hvad der nu kan ligge i sådan en. Jeg har faktisk fundet et cigaretskod engang.
filteret fra en cigaret. Jeg ved ikke helt, hvordan den er nået derinde. Men så er, og det har jeg ikke lige vist, kan jeg se, så det beklager jeg, men det gør jeg også. Men altså, det var eftersyn. Det var, hvad jeg ville forvente, og der blev lavet ved min serie, hvis jeg satte den til eftersyn. Så det må jeg håbe, at det kan stå mål med, hvad der sker ude i den virkelige verden. Hvis I har nogle spørgsmål til sådan en MS-200 eller en 020, de lidt ældre modeller hedder også 020, jeg tror også de nye 01, eller undskyld, MS-201, de minder rigtig meget om dem her, men der er sikkert nogle ekstra funktioner på dem, som de gamle save her ikke har. Jamen, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Hvis jeg kan svare på dem, så gør jeg det. Jeg svarer på alle, der giver kommentarer til nyere videoer. De gamle, det er ikke altid, jeg lige får svaret på dem, fordi så skal jeg sidde og svare på en video, jeg har lavet for 2,5 år siden. Det er ligesom lige knap, jeg kan huske det. Men ellers, hvis det er første gang, I er på ved Hobbymotor her, og I vil være sikre på at få en besked, når jeg uploader noget nyt, jamen så husk at abonnere på kanalen. Det koster jo ingenting. Det er helt gratis. Og hvis I vil have beskeden, så sæt over ved tryk på klokken. Sæt notifikationerne til alle. Så kommer der helt automatisk en besked fra YouTube, når der kommer noget nyt fra mig. Indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I jo have det rigtig godt. Hej.